Hej igen alle sammen. Så skal jeg i gang med slammeprøven i dag. Jeg håber man kan se det på den afstand, ellers får vi ikke alt på. Jeg er slammeglasset. Så har jeg her 50 gram af en af de jordprøver. Jeg bliver nødt til at lave den slammeprøverne efter hinanden. Så har jeg vand her og et målebager. Det første som jeg gør nu, det er at hælde mine 50 gram jordprøver hernede, målebager, og så kommer vandet på. Jeg håber man kan se det. 1000 ml skal det blive. Sådan her. Så blander jeg det. Jeg har desværre ikke mulighed for at ryste det, fordi jeg har ikke et lov for det her. Så det må være nok med at blande det. Jeg har læst om, at der egentlig skal en såkaldt peptisator til, som natriumpyrofosfat, men sådan noget har jeg ikke fundet i geocachen, og jeg har det selvfølgelig heller ikke herhjemme. Så jeg prøver bare at lave den her slammeprøve uden den der peptisator, som den hedder. Sådan. Jeg håber, at det her det fungerer. Så hælder jeg det ned. Jeg må oppasse på, at det her. Det bliver lidt smeltet. Selvfølgelig har jeg ikke fået det helt så lille og småt som på seminaret, fordi jeg ikke har den perfekte udrustning her derhjemme. Godt. Jeg håber det vil fungere. Altså, vi kan ikke se noget resultat her lige med det samme. Ja, jeg tror det skal bare stå her en hvile. Så står jeg først bare